Men det er det gamle hold, I møder. Hvad har du af forventninger her til første kamp? Jeg har det forventet, at det bliver en spændende første kamp, spændende finalserie. Jeg glæder mig rigtig meget. Det, som man har sagt til så mange andre medier og så videre, så er det man træner for hele året. Det er for at få lov til at spille som finaler. Og det er der ikke særlig mange, der får lov til. Og det er derfor, det er så specielt. Og der er ikke særlig mange, der får muligheden for at vinde. Det er der er kun én vinder, så det er jo rigtig, det er rigtig specielt at vinde og have muligheden for det. Hvad skal I gøre for at vinde kamp 1 her? Jamen altså, vi skal spille bedre end dem. Kort og kontant, jeg tror, hvis vi holder os til vores gameplan og holder hovedet koldt, så har vi nok en god mulighed for at vinde, tror jeg. Hvad vil du selv gøre i kampen for ligesom at skille dig ud og gøre en indsats? Jeg vil lige gøre noget for at skille mig ud. Jeg tror bare, det er vigtigt, at man holder sig til det, man ved, man kan, og ikke prøver at gøre noget ekstra. Fordi hvis man prøver at gøre noget ekstra, så går man uden for hvad skal man sige, sit game. Altså selvfølgelig skal man da kæmpe og sådan noget, men det skal man jo helst gøre altid. Jeg tror bare, det er vigtigt at få blive koncentreret og spille sit spil. Har du et bud på, hvor mange kampe den går ud i? Jeg ser jo gerne, at vi vinder 4-0. det er da mit bud. Men, det er skønt. det kunne jeg godt tænke mig, men det er jo ikke... Det er jo altid, man får lige, hvad man lige kan tænke sig, men jeg vil gerne vinde 4-0. Det er der også andre, der vil, tror jeg. Sikkert også nogen på banken, der gerne vil. Selvom du er selv en kanin, hvordan ser du så styrkeforholdet? Har du altså bør folk til jer som favoritter, eller er det ret jævnbyrdigt, som du ser det? Jamen altså, de er jo forsvarende mestre, bakken. Jeg synes da, at man ikke kan kalde sig ordentlig mester, eller hvad skal man sige, favorit, inden man har slået dem, der forsvarer, så det skal vi da respektere. Og så, det viste sig sidste år, at hjemmebanefordelen ligger med en særlig stor fordel. Det håber jeg, det er en anderledes i år, men... Så jeg ved ikke rigtig, om det betyder noget, at man har vundet grundspil, og så er det endelig, at vi er nummer 1 i sæsonen.